Og så er det tid til vores sidste sammenhængende værk. Gaudete, Gaudete. Gaudete i latin betyder glæd jer. Og det vi skal glæde os over er selvfølgelig Jesu fødsel. Anders Ørvad lavede dette værk, for han synes der manglede noget julemusik for kor og instrumenter. Og som udgangspunkt benyttede han sange fra en samling, der hedder Pia Canciones, og det betyder egentlig fromme sange. Der er mange også nogle sommersange og noget af den retning. Men de blev samlet i 1582 af en finsk rektor fra en katedralskole i Turku, det vi kender som Åbo. 1582 udkom de, men der havde de allerede været brugt mange af dem i, hvad skete, 100 år. I 1200-1300-tallet var det sædvanen, at eleverne på katedralskolen fik lov til at gå rundt og synge ved dørene fra dør til dør for at samle penge og mad ind til deres fortsatte studier. Og det var et privilegium, de havde, så folk vidste, at når der var en bedler, der kom og sang, så var det ikke bare en usel bedler, så var det disciplinerne fra katedralskolen, fra latinskolen. Og så var det næsten en borgerpligt at give dem noget, hvis man kunne. Så de har været brugt i mange hundrede år, de her sange. Og de er stort set alle sammen enstemmige skrevet ned. Der er ganske få, som har tre stemmer, og endnu færre, der har fire stemmer. En af dem, der har flere stemmer, det er den første sats, vi synger. Så den er i originalarrangementet. Den hedder bare Gaudete. Glæd jer, og hild Jomfru Maria. Og det var trods alt hende, der følte ham, så hun skal også have ord med på vej. Men derudover, så er resten af sangene er sat i korarrangement af Anders Ørvald. Han blev født i 1912 og døde 80 år gammel. Og var grand old man i svensk korliv, så meget så han fik kælenavnet Körval. Altså, kor. Og han har harmoniseret dem med sjove akkorder, spændende akkorder, sådan så de får nyt liv med de her sange. Det er næsten umuligt ikke at blive glad. Og derfor glæd jer, når I nu hører Anders Ørvads Gaudete sammen med vores tre herrer, det er musikere. Nu skal jeg simpelthen huske, det er Signe, og det er Lina. Lad os have lov til. Signe og Tine, og så bunden sidst jo hed Hine, men hun hedder altså Tine. Det er forrygende, som de kan spille. Og de tre har, det er sådan helt specielt, de der tre blæser sammen med kor. De blæser, der ligger tæt på menneskestemmens omfang og klang, så det blænder på en helt særlig måde. Så jeg håber, I også vil trække på smilebåndet, når vi nu hører Gaudete. Glæd jer. Glæd jer. Thank you.
Thank you.